starter den filkubik op. Gør det med faklen ordentligt, ja, det er flot. Bare hold ham i gang. Det er så godt. Sådan, super. Igen. Jenny, hvad får du tiden til at gå med? Nå. Giv hende gas. Prøv at, hvad hedder det, Emma? Prøv at ride den anden vej, så tager vi lige en tur den anden vej. Kom, så rider du også med. Men pas på, du rider op ved siden af Buster, ikke? Sådan. Kom. Og klem lidt årene, Emma. Den er hun går ind over. Udvendig ben lidt tilbage. Det gider han ikke. Prøv bare at klemme med lungen, så du ikke bider af, ikke også? Klem her, klem der. Og så skal du er du klar? Godt. Get up. Kom, get up. Ja, det er godt. Prøv bare op i hjørnet der. Får du ikke til det? Kom. Nej, det må I ikke. Bare blive derude til det større.